dage, der har jeg fået en masse henvendelser, om jeg ikke vil lave et resumé, altså et resumé over seminaret Grib din livet venter ikke. Og det synes jeg er en rigtig, rigtig god idé, for hvad var det i virkeligheden, vi talte om? Og hvad var det for nogle ting, vi kom rundt omkring? Og lige så meget, hvad var det nu med den her sommerskole? Så jeg har skyndt mig her eftermiddag at lave et resumé på cirka et par 20 minutter, 23 minutter, tror jeg sådan cirka det kommer til at vare. Og hvor jeg vil gå igennem alle højdepunkterne. Så sæt dig tilbage og nyd de her 23 minutter, så kommer vi igennem de fleste ting. Det håber jeg i hvert fald. Så rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg gør det, at jeg går ned på den store skærm nu, og så kommer jeg tilbage på den lille skærm lidt senere. Så vi ses senere. Se, hvad var det nu med det her med grib dagen livet der ikke? Jo, vi startede med at tale omkring, at her midt i livet, der oplever rigtig mange af os, at vi er far vild. Vi er faktisk simpelthen vild inde i ondskabens mørke skov. Det er den periode i livet, hvor vi oplever allerflest udfordringer. Vi oplever udfordringer på alle fronter. Mange af os mister simpelthen Nordstjernen af syne. Nordstjernen, det er den stjerne, som guider os. Det er den stjerne, som søfolk har brugt til at navigere efter i årtusinder, fordi den altid står det samme sted. Men lige pludselig, så kommer vi ud for uvejr, tsunami og hvad ved jeg, og vi mister vores Nordstjerne af syne. Jan Brøndslev Olsen, han kalder årtiet her for tvivlens årti. Altså mellem de 45, 55, 60 år cirka. Han siger, at på det her tidspunkt, der begynder vi at stille spørgsmålstegn ved alting. Ved karrieren, ved ægteskab, ved partneren, ved vores egne evner og mening med livet. Det her tidspunkt i livet, det er det tidspunkt i livet, hvor flest er ulykkelige. Martin Sielmann har jo sagt, og han har lavet en kæmpe stor pandebrevsundersøgelse, som viser, at omkring bare 70% af os her midt i livet, vi vil noget andet, vi ved bare ikke, hvad vi vil. Vi er utilfredse med vores liv, vi er ked af det, deprimeret. Det er det tidspunkt i vores liv, hvor de fleste af os er ulykkelige. Det er ikke, når vi er unge, det er ikke, når vi er gamle. Det er det her tidspunkt i livet. Så hvis du går og oplever, at du er forvirret, du er ked af det, du er ulykkelig, kan sove om natten, så er det altså fuldstændig naturligt. Det er en del af livet. Spørgsmålet er bare, hvordan du reagerer, og hvordan du kommer videre. Det er det, som det her seminar handler om, og det er virkelig også det, som sommerseminaret handler om. Vi siger til os selv, der må være mere i livet. Det må være muligt at få mere ud af livet. Og det gør vi selvfølgelig også, fordi at mange af os har mistet vores forældre, eller vi har måske mistet en kær ven her midt i livet. Så kommer jeg til at tænke på, jamen livet har jo faktisk en ende. Vi kan faktisk endda næsten skimte enden derude. Og lige pludselig er det som om, at fjorden begynder at fryse til rundt omkring os. Jan Brøndslev Olsen, han kalder den her periode i livet for springet fra klippen. Han siger, det er en af de rigtig store kriser, vi står overfor her midt i livet. Spørgsmålet er bare, hvordan vi reagerer. For på den ene side, så skal vi jo til afsked med nogle ting, og på den anden side oplever vi også, at nogle af de ting, som tidligere var selvfølge og givet, det er ikke længere. Vi skal til afsked med nogle af vores roller, blandt andet morrollen. Vi taler ikke ret meget om, at det i virkeligheden gør ondt. For de fleste kvinder, der gør det rigtig, rigtig ondt at tage afsked med morrollen. Altid når børnene flytter hjemmefra. Hvad skal jeg så bruge mit liv på? Hvad skal jeg fylde ud i det tomrum der? For det er jo ikke nok med, at det er børnene, det er jo også alle vennerne. Så pludselig bliver der rigtig, rigtig stille i huset. Mange taler også omkring det her med, at de gerne vil have friheden til selv at vælge. Man oplever på en eller anden måde, at man er bundet på hænder og fødder her midt i livet. Men omvendt, så begynder man også at tænke på, at jeg vil gerne noget andet med mit liv. Men hvad skal det være? Det her med karrieren. Man skal jo også til at tage afsked med andre ting. Man bliver nødt til at sige til sig selv, nu har jeg jo ikke engang fået tilrettelagt mit liv sådan her, uanset om jeg ved det eller ej, men det er altså mit afsæt for mit videre liv. Man bliver også nødt til at finde ud af, at den drøm, jeg havde om at blive balletdanser, det er altså ved at være for sent. Jeg skal finde på noget andet. Den karriere, som på et tidspunkt var selvskreven og den mest naturlige i hele verden, lige pludselig siger man, jamen, hvorfor arbejder jeg med det her? Det giver jo ikke nogen mening. Jeg vil hellere noget helt andet. Så det her med rollerne, som ændrer sig her midt i livet, det er naturligt. Man bliver også nødt til at acceptere, at man får grå hår og rynker. Man bliver nødt til at acceptere, at man ikke længere er så attraktiv, som man var tidligere.
Og for mange kvinder er det hårdt at opleve, at skønheden lige så stille og roligt, den blegner. Det man jo ikke tænker på, det er, at man bliver skøn på en anden måde. Man ser bare i spejlet, hold da op, jeg får en masse rynker fra grå hår. De jobs, som tidligere var nogen, man søgte og kom til samtale på, som man egentlig synes, man var selvskreven til, jamen der bliver man ikke engang længere kaldt til samtale. Så der er nogle ting, som ændrer sig midt i livet, og det bliver man nødt til at acceptere. Professor Henrik Holt Larsen fra CBS, han siger, at man bliver nødt til at være realistisk omkring sit liv, fordi ellers er det jo, man virkelig farer vild i skoven. Der er også en anden ting, som er vigtigt her midt i livet, det her med, hvem bestemmer over dig. Tidligere var det jo sådan, at alle andre bestemte over en, og man lod dem ofte også gøre det. Men nu er det jo på tide at autorisere sig selv til liv. Det vil sige, det er dig, der skal køre den røde sportsvogn. Du skal ikke længere sidde på bagsædet eller passagersædet. Det er dig, der skal køre. Det er dig, der skal bestemme over dit liv. Det er ikke så let, de her ting. Men man bliver nødt til at stoppe op her midt i livet og sige, okay, nu står jeg altså her. Hvad gør jeg nu? Du bliver nødt til at tage en snak med dig selv. Og det er derfor, jeg har lavet det her sommerprogram, og det her program i det hele taget. Fordi det giver dig en mulighed for at stå op i livet og sige, okay, hvad skal jeg nu? Hvad vej skal jeg køre, til højre eller til venstre eller lige ud? Hvis ikke du stopper op, så siger al forskning, så sandsynligheden for, at du enten fortryder det, eller også at du bliver stående inde i en mørk skov og bliver rigtig, rigtig ked af det. Den er stor. Det som mange forskere siger, hvis vi ikke gør noget, altså hvis vi ikke stopper op, hvis ikke vi ser på os selv, hvis vi ikke tager stilling til vores liv, jamen så sætter det sig som smerter. Henrik Holt Larsen, han siger, at man kan vælge to veje, enten at blive fuldtidshypokonder, eller man kan vælge at gøre noget. Han provokerer selvfølgelig, når han siger sådan, men det han mener, det er, at hvis vi ikke gør noget, så sætter smerterne sig. Altså det vil sige, alle de følelser, man ikke får gjort noget ved, alle de ting, man ikke får gjort noget ved, det sætter sig som ondt i ryggen, ondt i hovedet, eller migræne, eller det der er værre i virkeligheden. Så derfor bliver man nødt til at se på sit liv, og man bliver nødt til at være realistisk. Man spørger jo naturligt her midt i livet, jamen hvem er jeg egentlig? Og det gør man, fordi man har glemt det. Vi har i mange år taget os af vores familie og vores børn, og måske endda også vores gamle forældre, og lige pludselig så bliver der tid til overs. Og så begynder vi lidt langsomt at se indad. Men vi begynder også at sige, hvad er meningen med livet? Man vil gerne gøre en forskel. Og hvad skal jeg bruge resten af mit liv på? Man søger altså noget. Man søger efter at få et mere autentisk liv. Det som er vigtigt at forstå her, det er, at nogen synes jo, at alle mulighederne fuldstændig forsvinder, fordi man står midt i livet. Jeg har jo selv stået der. Jeg har selv stået og kigget ned i det mørke hul. Det tog mig noget tid, inden jeg kom op og kom videre. Men jeg kan love dig for en ting, det var, at jeg kom videre. Jeg tog det der spring ud fra klippen, som Jan Bonsløv Olsen taler om. Jeg tror det måske en lille smule med lukkede øjne, og det håber jeg ikke at andre de gør, fordi det var en lille smule dumt. Det har i hvert fald kostet mig en masse blod, sved og tårer, og ikke mindst en masse penge. Så derfor har jeg lavet det her seminar, fordi jeg håber, jeg kan hjælpe nogle andre til ikke at gøre de fejltagelser, jeg har gjort. Så jeg stiller virkelig alt det, som jeg har oplevet til rådighed. For jeg ved, der er masser af muligheder derude. Det handler bare om at finde dem. Og jeg ved også en anden ting, det er, at du kan meget mere, end du tror. Mange kvinder kommer til mig, og de har nærmest revet det hele ned, og helt fortvivlet. Men det handler om at tage én ting ad gangen. Det handler om at tage det skridt for skridt for skridt, og så finde ud af, hvad du gerne vil. Så kan man faktisk godt komme stykket igennem de her ting. Men hvis du ikke gør noget, jamen så kommer du til at blive stående inde i ondskabens mørke skov, og det kommer du til at fortryde. Når jeg siger det her med at fortryde, og det har jeg sagt nogle gange nu, så er der jo skrevet en bog omkring de 5 fortrydelser. Det er de ting, som vi fortryder, når vi ligger på vores dødsleje. Bronnie Ware, hun har skrevet den her bog. Det er en fantastisk bog, den skal I faktisk næsten læse. Den har været bestseller i nogle år, og hun besluttede sig for, hun var vågekone, og hun besluttede sig for, at hun ville skrive en bog om, hvad det var, folk fortrød, når de lå på deres dødsleje. For det, der undrede hende, det var, at det var de samme ting, folk sagde. Folk sagde, som den første jeg highlighted, og den gik igen og igen og igen.
Jeg ville ønske, jeg havde haft mod til at være tro mod mig selv, og ikke blot leve op til andres forventninger til mig. Det jeg prøver at sige her, det er, at det handler jo om at finde ud af, hvad det du gerne vil, og ikke opfylde alle mulige andres forventninger til dig. Det er jo dit liv. Det er dig, der bestemmer. Dig, der skal sidde på forsiden af den røde sportsvogn. Hvis ikke du gør det, så kommer du til at fortryde det. Hvis du får kraft i morgen, og du ser på dit liv, hvem har så bestemt over dit liv indtil videre? Folk siger også, at jeg ville ønske, at jeg ikke havde arbejdet så meget. Og jeg ville ønske, at jeg havde haft mod til at udtrykke mine følelser noget mere. Og så også det med vennerne. Mange folk fortryder, at de ikke har holdt kontakt med deres venner. Og så den sidste, den gør virkelig, virkelig ondt. Jeg ville ønske, at jeg havde ladet mig selv være lykkeligere. Tænk, hvis man ligger der på sit dødsleje, som måske, jeg ved hvornår vi skal have fra 85 år, eller måske 65 år, og opdager, at man aldrig nogensinde havde tilladt sig selv at være lykkelig. Altså ikke opleve livsglæden, ikke have det sjovt, ikke gøre det, som du gerne ville. Den gør ondt, ikke? Læs bogen, det er en fantastisk bog. Så det vi jo siger her midt i livet, det er, at vi gerne vil have mere ud af livet. Spørgsmålet er bare, hvor vi går hen. Det giver ikke meget mening at gå til psykolog. Det giver heller ikke mening at blive ved at læse selvhjælpsbøger. Det, der giver mening, det er at finde en metode, som kan hjælpe dig, så du kan tage det første vigtige skridt hen mod din bedst mulige fremtid. Der, hvor du trives, der, hvor du stortrives. Altså, der, hvor du bruger dine styrker. For al forskning viser, at der, hvor vi trives, der, hvor vi blomstrer, det er, når vi bruger vores styrker. Altså, når vi gør det, som vi er rigtig gode til, det skal vi gøre mere af. Så siger du, jeg kender ikke mine styrker, men det er det, vi arbejder med i sommerprogrammet. I sommerprogrammet tager vi først og fremmest afsæt i styrkerne, for hvad er det, din styrke er. Og der er Chris Peterson og Martin Seligman, de har lavet en kæmpe stor undersøgelse, også igen en paneuropæisk undersøgelse, med flere 100.000 deltagere. Så det materiale, vi har arbejdet med, det kan vi regne med. Så nu finder du ud af, at du måske har den vigtigste styrke som kreativitet. Så der er en fin beskrivelse af, hvad betyder det så i virkeligheden for den måde, du arbejder på, den måde, du er på, alle de her ting. Og det vil sige, at du får noget at arbejde med. Vi søger jo det her med fællesskabet, når vi står her midt i livet. Vi vil gerne hinanden det bedste. Men vi mangler måske noget anerkendelse. Vi vil også gerne arbejde med noget kreativitet. Et eller andet, hvor vi bruger vores kreative evner. Men vi savner noget inspiration. Vi vil gerne have mere kærlighed og mere latter. Når vi står her midt i livet, så er mange af os næsten glemt at grine. Vi har så travlt med at være perfekte. Vi har travlt med at begå fejl. Vi sammenligner os hele tiden med hinanden. Er jeg nu bedre end hende eller ham? Og kan jeg nu gøre, og kan jeg nu leve op til? Hele tiden stiller vi spørgsmålstegn med vores egne evner. Og det giver ikke nogen mening. Det er derfor, jeg siger, at det handler om, at det er dig, der tager beslutningerne i dit liv. Det er ikke nogen andre. Et eller andet holder tilbage. Hvad er det, der holder tilbage? Jamen det talte vi jo sidst om i vores seminar, og det er jo det her med mindsetet. Nogle har et meget fastlåst mindset, og andre de har et mere vækstmindset. Og alt efter, hvad for en person du er, så har du enten svært ved at folde dig ud, eller det er nemt for dig. Men det kommer vi til at arbejde meget mere med i sommerprogrammet. Som jeg sagde tidligere, mange af os er bange for succes. Og vi er bange for, hvad andre siger om os. Vi vil være perfekte hele tiden, når vi sammenligner os. Og det gør, at vi føler, at vi arbejder hele tiden. Vores hjerne er på overarbejde 24/7. Og det gør, at jeg vågner om morgenen og siger, ej, har jeg nu gjort en fejl? Ej, har jeg nu gjort det der godt nok? Hvad siger de andre om mig? Og alle de der ting, de buller rundt ind i hovedet på dig. Men til hvad nytte? Den model, som jeg har lavet, den er jeg rigtig, rigtig stolt af. Den hedder D4-modellen. Og den tager afsæt i Martin Seligmans materiale. Og det handler altså om, at man kan sige, okay, hvad er det for nogle styrker, jeg har? Så vi starter herover. Vi laver et styrkekort, vi finder dine ressourcer, vi finder dine talenter, alle de her ting. Så har vi nogle grundfundament med plads. Det er det at finde ud af, hvad er det så, jeg gerne vil. Forskning viser, at 85% af vores mål, de mål, vi har sat os, det er ikke vores egen mål. Det er alle mulige andres mål. Så nu er det på tide, at du finder ud af, hvad er det i virkeligheden mit mål er med livet. Derfor kalder jeg det ønskemål. Og det er selvfølgelig ikke noget, du lige kan sige nu her, men det arbejder vi med, og lige så langsomt bliver du trukket derhen ved hjælp af nogle forskellige øvelser, hvor du kan se, okay, det er det, jeg skal.
Det er mit ønskemål i virkeligheden. Men det er ikke noget, man bare gør fra det ene sekund til det andet. Og langsomt får jeg lavet en retning. Hvad er det, jeg skal bruge mit liv til? Hvad vej skal jeg? Hvad er det, der gør mig glad i livet? Og når vi så har gjort det, så er vi henne ved den, der hedder handlingen. Det er den her år. Det er min kæphest. Fordi alt for mange har fantastisk spændende projekter liggende i deres skuffe, som de aldrig får gjort noget ved. Så derfor, den her metode, det er en metode, hvor vi lige så langsomt kommer derhen, hvor du kan designe din bedst mulige fremtid. Vi har mange vaner. Langt de fleste gøremål, vi har om dagen, det gør vi faktisk automatisk. Vi cykler automatisk, vi børster tænder automatisk, tøj på, vi kan dårligt huske i morges, hvor du kommer ud af døren. Vi drikker kaffe uden at tænke over det. Alle de der ting, som vi bare gør uden at tænke over det. Men nogle af de her vaner, det er altså nogle gamle trælsvaner, om man så må sige, som vi skal skifte ud. Og i vores sommerprogram, der får I en model, hvordan man kan ændre vanerne. Og i virkeligheden få nogle nye vaner ind. Det med dine styrker, det kommer vi til at arbejde rigtig, rigtig meget med. Men det vi ved, det er, at hvis man vil udvikle sig, så skal vi tage afsæt i det, du er god til. Folk tror, at man skal udvikle sine svagheder. Det tror man desværre også i vores folkeskoler. Jeg er gammel rektor, så jeg ved godt, at man slår folk oven i hovedet med det, de ikke kan finde ud af. De stakkels unger, i stedet for at tage afsæt i det, de er rigtig gode til, og bygge videre på det. Så får de nogle succesoplevelser, og det samme handler med dig. I det øjeblik, du arbejder med det, du er god til, så får du succesoplevelser, og du kører videre. Så hvis du vil blomstre, hvis du vil opleve glæden, så skal vi have fat i dine styrker som det første. Det vil sige, det er det, vi starter. Fordi al forskning viser, og det er Martin Seligman og Barbara Fredrickson og Chris Peterson og alle de her, som har arbejdet med de her ting. Jeg synes, at det er nogle af de bedste psykologer og mest anerkendte psykologer, vi har i verden. Fordi de har arbejdet så meget med de her ting, og de er ikke bange for at sige, okay, der tog jeg fejl, vi skal en anden vej. Det der jo sker, det er, når lige så langsomt du begynder at arbejde mere med dine styrker, så får du mere energi, du får mere selvtillid, du får mere livsglæde, du får mere robusthed, og frem for alt så blomstrer du. Vi har talt lidt omkring det her mindsetet, og det kommer vi til at arbejde meget mere med, men det er rigtig vigtigt, at du ved, hvad for et mindset du har, for det giver dig en forklaring af, hvorfor du gør, som du gør. Så vi arbejder altså både med roller, med styrker, talenterne og i virkeligheden også med målene. Det jo handler om, det er at komme fra hende herop, med alle de ting, som begrænser dig ned til hende hernede. Som jeg sagde tidligere, jeg har prøvet stort set alt her i tilværelsen. Jeg har blevet fyret, jeg har været med til konkurser, jeg har været udsat for diverse ting og sager. Så det er ikke rigtig noget, der kan overraske mig længere. Og alt det deler jeg gerne, for det giver ikke nogen mening, at andre skal begå i samme fejl, som jeg har. Eller blive udsat for de samme ting. Så sommerskolen handler altså om at gribe livet nu eller aldrig. Og den er altså rodfæstet i anerkendt forskning. Programmet det er 4 uger, hvor du hver uge får et par nye videoer, nogle gange får 2, nogle gange får 3, men med det emne, som vi arbejder med her den her uge. Og der vil også være nogle arbejdspapirer, der vil være nogle arbejdsbøger. Og det hele kan du printe ud, og du kan se det hvor som helst og når som helst. Vi havde en forleden dag, som sad på Alanya og så det her program, så man ser det, kan se hvor som helst. Og du kan arbejde i dit eget tempo. Det er ikke sådan, at når de 4 uger er gået, så bang, så lukker vi det ned. Nej, jamen, så fortsætter du bare, hvis ikke du er helt færdig, eller lige skal gense en gang til, fordi kurset er dit til evig eje. Så når de 4 uger er om, så har du designet det liv, som du drømmer om. Og så handler det bare om at fortsætte den rejse, du startede på. Jeg synes, jeg har prøvet at lave et program, som i virkeligheden tilgodeser vores travle liv, og den måde, vi arbejder på. De folk, som har været igennem det her program, de siger, at det er det bedste, de nogensinde har gjort. Fordi der er fokus på livsglæden, og det, som der gør dig glad. Så det vil sige, er det til mig, det her program, spørger du sikkert, men det er til dig, det her program, hvis det er, at du gerne vil udfordres. Hvis du gerne vil have mere ud af dit liv, hvis du gerne vil have et autentisk liv, med masser af livsglæde, hvis du ønsker friheden til selv at bestemme, men du er bare kørt fast og ved ikke rigtigt, jeg har behov for nogen at spare med, jeg har behov for noget hjælp,
Jeg har sagt det mange gange, det giver ikke nogen idé at gå til psykolog, fordi der taler man om tingene, og så går man derfra, og når ja, så sker der ikke ret meget, fordi vi mangler handlingen. Det er rasende dyrt, og det giver ikke rigtig nogen mening. Det handler om nu, det er at finde en metode, for eksempel den her metode, så man stille og roligt får arbejdet sig igennem, hvad er det mine styrker er, hvad er det mine talenter er, hvor ligger mine ressourcer henne, hvad er mine mål i virkeligheden, hvem kan jeg teame op med, for at jeg i virkeligheden kommer i mål med det her, fordi alle og enhver ved, hvis ikke man har et team at arbejde sammen med, så er det rigtig, rigtig svært at nå nogle steder. Så det her program, det er til dig, og det vil udvide dit sind og ændre dit liv. Så du kan opbygge en bedre fremtid, det kan jeg love dig for. Det der med at blomstre, hvad er det for noget? Jamen der er skrevet rigtig mange tykke bøger omkring det her med at blomstre. Barbara Fredrickson er en af dem, som har skrevet mest om det. Og hun siger, at det handler om, når man blomstrer, det er selvfølgelig det her med, at man er mere tilfreds med livet. Man er ikke i tvivl om det. Man fungerer på et specielt højere niveau, hvor man i virkeligheden ikke lader sig slå ud. Hvor man er tilfreds med livet, man er lykkeligere, man er mere engageret. De folk, som har sådan et positivt afsæt i livet, som i virkeligheden blomstrer, jamen de bliver ikke så hurtigt syge. De er faktisk mindre syge. De kan se et formål med det, som de arbejder med. Og det vil sige, at de ved, hvorfor de står op hver morgen. Vi kender de her personer, som har det sådan der. Altså jeg tænker altid på Barbra Streisand, og jeg tænker på Meryl Streep, og jeg tænker på Susan Sarandon, når jeg tænker sådan nogle ting, sådan nogle mennesker, der bare hviler i sig selv, som blomstrer og som stråler. Så vi er ikke bange for at sige deres mening. De ved med andre ord, hvad de står op til hver evig eneste morgen. Så hvis du vil opnå et autentisk liv, hvis du vil være stærk og modig og fyldt med energi, hvis du vil være kreativ, opfindsom og blomstre, så er det her kursus, som du skal melde dig til. Det jo ender med, det er, at du vil designe din bedst mulige fremtid. Programmet er lavet med de her 4 moduler. Det første modul, der finder vi altså dine styrker, talenter og ressourcer. Det autentiske jeg. Modul 2, der går vi mere ned og siger, der har vi altså også et håbkort med. Vi går også ind og siger, kan jeg se styrken i andre? Du kommer til at møde din bedst mulige fremtid. Så kan vi tage at arbejde med vanerne. Hvordan nedbryder de her vaner? Hvordan får jeg nogle nye ind? Hvordan skaber jeg min egen succes? Så kommer vi til at i modul 4 at samle alle tingene sammen. Det vil sige, at vi kommer til at lave din personlige handlingsplan. Hver modul indeholder desuden en meditationsvideo. Så det er det, du får. Hver fredag får du altså et nyt modul, en ny lektion, og så kan du stille og roligt arbejde med det. Derudover har jeg lavet det, der hedder Noble Life, og Noble Life, det er et sted, hvor vi deler viden. Jeg har jo tit tænkt på, at det giver ikke nogen mening, at der er så mange ressourcer og så meget viden rundt omkring, hvis ikke vi deler det. Så derfor har jeg lavet Noble Life, hvor jeg har inviteret professorer, kloge folk, alle mulige spændende folk med ind i netværket, så vi i virkeligheden kan dele med hinanden. Og det vil sige, at hvis du står og for eksempel skal have lavet en ny hjemmeside, eller du skal have lavet en tekst eller taget et billede, så har jeg et netværk, som du kan bruge. Og det netværk, det er folk, vi kan regne med. Jeg er blevet snydt til driver, da jeg lavede min hjemmeside. Der er ikke nogen grund til, at andre gør det samme. Derudover så laver vi et månedsmagasin, som hedder Noble Life. Så rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Jeg har, synes jeg, prøvet at lave et seminar, som er effektivt. Det vil sige, at du kan se det hvor som helst, hvornår som helst. Det er fleksibelt. Det vil sige, at du kan se det igen og igen og igen. Og desuden så er det billigt. Ved at tage små skridt, ved at udnytte dine ressourcer, ved at dufte, smage og se din mulige fremtid, ved at tage fat i dit eget team, som du kommer til at arbejde med, du får dit eget team, så kan du designe din bedst mulige fremtid. Det som folk siger, det er, at de oplever, at de får større selvværd, de får mere energi, men også den her klarhed. I det øjeblik, du bruger dine styrker, i det øjeblik, du bruger dine ressourcer, i øjeblik, du gør mere af det, du er god til, så vil folk, de efterhånden, lige så langt blive trukket hen mod dig. Du vil faktisk blive sådan en form for et nyt menneske. Og det vil sige, at du får bredere relationer til både din familie, men også i virkeligheden dine venner omkring dig. Og andre mennesker vil også søge dig. Jeg har et par
citater med her, folk som jeg har hjulpet. Birgit hjalp jeg med at lave en blomsterbutik. Hun var kørt fuldstændig surt i sit liv, og hun ville rigtig gerne noget helt andet. Men hvad? Vi fandt ud af, at hendes styrke var omkring det kreative, og hun interesserede sig rigtig meget for blomster. Så hun åbnede et blomsterværksted i sin garage. Det eneste, siger hun, der irriterede, det var, at hun ikke gjort det for længe siden. Merete er hjemmesygeplejerske, og der blev vi enige om, at det bedste for hende, det var at fyre hendes chef, fordi hun fik ingen form for anerkendelse på sit arbejde. Så man skal vælge sin chef med omhu, og det er også fuldstændig legalt at fyre sin chef. Så grib livet nu eller aldrig. Design det liv, du drømmer om. Hvis du har lyst til at være med til det, så ligger jeg hernede under, der ligger der en tilmelding. Og jeg har jo sagt, at det er halv pris indtil den 31. august. Der koster det kun de 14,95, og derefter så koster det 29,90. Hvis du har nogle spørgsmål, så skal du være hjertelig velkommen. Store som små, send dem til mig, jeg skal besvare dem så hurtigt som overhovedet muligt. Det eneste jeg kan sige til dig, det er, at det handler om at tage små skridt. Det handler om at tage det step by step by step. Du kan ikke hjælpe noget, du river hele verden ned på en gang. Det giver ikke nogen mening. Men til gengæld giver det rigtig god mening at prøve at sige, okay, jeg får nogle redskaber, jeg får nogen til at hjælpe mig, så skal det nok lykkes. Tusind tak. Jeg håber, det var nyttigt at lige lave det her lille resume. Og ellers husk, man er nice så som man selv føler sig. Og mig og min ven, vi siger rigtig tak for den her gang. Jeg håber, vi ses igen. Om ikke andet, så rigtig god sommer. Tusind tak.